Lasse Elbæk, først og fremmest, så er du med i landsholdet her. Hvordan har det været at starte med en lille landsholdstur? Det har selvfølgelig levet op til mine forventninger indtil videre. Jeg kommer lige fra en skade med en ankel og har ikke lige helt været i topform, så jeg føler ikke rigtigt, at jeg har leveret det, jeg kunne indtil videre. Så jeg prøver sådan lidt at komme i form, men det har været sjovt indtil videre, og det er jo som alle skal jo se det som en ære at være på landsholdet, føler jeg. Så det er jo selvfølgelig sjovt. Truppen den skal i morgen skæres ned til 12 mand. Hvordan ser du dine chancer for at klare dig videre der? Jeg ved det ikke rigtigt. Man skal jo heller ikke have alt for høje forventninger til sig selv, vil jeg sige. Men i sidste ende så handler det jo om, hvad Eris kan få ud af de konstellationer, han kan sætte sammen. Forskellige sekvenser, hvor han tænker, at det her system det passer sammen med nogle forskellige spillere. Så hvis jeg passer ind der, så er det jo bare super fedt, og ellers så har det jo været sjovt at være med. Du skiftede i sommer til Italien, men det holdt ikke så længe. Hvad var det, der gik galt dernede? Jamen, det er jo sådan, når man har en agent, og man forventer nogle ting, så skal tingene jo selvfølgelig bare være i top. Og det følte jeg bare ikke helt, det led op til desværre. Jeg havde nogle samtaler med træneren, og vi ville ikke helt det samme. Og træningsniveauet var heller ikke helt i top, og organisatorisk havde de heller ikke helt styr på det. Så set i bagspejlet skulle jeg nok have taget min forholdsregler, dengang jeg skrev kontrakten. Lige at måske ikke have været så ivrig en gang, og så lige havde slået koldt vand i blodet, men sket er sket. Man kan ikke rigtig gøre noget ved det nu, man kan prøve at gøre det bedre i fremtiden. Har du stadigvæk den samme agent så? Ja, jeg har stadig den samme agent, selvfølgelig. Men der var nogle problemer med en italiensk kontaktperson, som lovede nogle ting, og ja, det gik ikke helt. Du er så skiftet til en måske lidt mindre eksotisk adresse nu oppe i Aarhus, hvor du så er blevet en del af EBA's hold. Hvorfor valgte du at skifte til et første divisionshold som EBA? Jamen altså, det er jo sjovt at være i Aarhus, kan man sige. Det er jo en fed by at være i. Og de gutter, der spiller på EBA, har jeg jo spillet sammen med i rigtig mange år tidligere i ungdom og sådan noget. Vi kender hinanden ud og ind, ikke? Så, og træneren har jeg et rigtig godt forhold til. Højt træningsniveau, og træneren vil det rigtig meget. Og så tror jeg bare, jeg havde brug for noget stabilitet og være i Aarhus bare generelt. Og EBA, det har været den her sæsons helt store overraskelse, i hvert fald i pokalturneringen indtil videre. I står nu i semifinalen, hvor I skal møde Wolfpack. Muligt, hvis I vinder den kamp, så kan I ende med at skulle møde Bakken. Hvad har du at sige til hele den her succeshistorie? Jamen altså, folk er jo helt op og køre over det. Jeg synes lige, vi skal slå koldt vand i blodet, og mange siger, at den kamp, den tager vi og sådan nogle ting. Men nu har jeg ikke lige fået set Wolfpacks roster 100%, og jeg er ikke lige helt sikker på, hvem de må have med. Men de har jo i hvert fald, de har jo Darrell Winston, som vi er nødt til at holde styr på i hvert fald, som den ene spiller. Ikke? Men jeg ser vores chancer lige så gode, som de har været de andre pokalkampe. Jeg håber, at det bliver en underholdende kamp, hvor det kommer til at gå ned på nogle helt marginaler. Ikke? Og det ikke bare bliver sådan en kamp, hvor vi bliver løbet over. Det vil være lidt ærgerligt, men det er selvfølgelig, hvis det er jo først, når det kommer frem i statistikkerne, og det går over i Danmarks historien, så bliver det jo sjovt at spille sådan en kamp, ikke, hvis man vinder. Hvis vi møder Bakken i pokalfinalen, så jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige til. Det virker sådan helt surrealistisk på en eller anden måde. Ja, men altså, hvordan ser du chancen, hvis du skal sige bare sådan helt præcis mod Wolfpack? Altså, I har slået Randers ud, og I har slået Hørsholm ud nu, så kan I lave et hattrick? Kan I komme i pokalfinalen? Vi slog faktisk Stævnsgade, ikke Randers. Men jeg tror, vi har nogle gode chancer, 100%. Altså, det, jeg tror, det er lige så gode som Hørsholm. Det handler bare om, hvilken mentalitet vi går ind til med kampen og sådan nogle ting. Og så havde vores bedste spiller lige nu, synes jeg, David, han havde en fantastisk kamp sidste gang mod Hørsholm. Og hvis han kan levere den samme præstation, så tror jeg, vores chancer de er gode. Vi siger i hvert fald tak for det, så glæder vi os til at se, hvad det ender med.